Og øve sig og vi kan aldrig lave ski. Men det må I tage, som det kommer. Så hjertelig velkommen, og håber, I har fået fyldt det her i glasene. Og man må godt, hvis man ikke kan se, så må man gerne rykke ud i midtergang og så videre. Så det gør jeg bare. Vi skal bruge det der op i møden, så det må I gerne. Rigtig god fornøjelse, og håber, I mor jer. Vi er ude på fornærme nogen, men vi vil godt drille nogen. Velkommen til. Så
det der med at regne og sådan, plus og minus og gange og sådan noget. Men så siger min klasselærer bare, at så skal jeg bare gå hjem og øve mig derhjemme. Men det er faktisk ikke min skyld, jeg ikke rigtig kan regne. Det er det ikke. Det er nemlig min klasselærers skyld. Fordi til hende er sådan en dum, selvoptaget møgkælling, der ikke forstår, hvordan sådan en som mig skal takles. Det siger min mor. Det har jeg selv hørt. Men ellers så er jeg rigtig god til jeg er rigtig god til at tegne. Og jeg er også god til at blande slik. Og så er jeg mega god til svømning. Mega god til svømning. Så nu skal jeg til at gå til svømning. Altså når de får plads. Men lige nu der står jeg på sådan en hvad er nu det hedder? Det hedder sådan en man en venteliste. Jeg står på sådan en venteliste. Ja, det gør jeg, men de glæder sig helt vildt til jeg kommer til svømning. Det gør de, det gør de. Men det er fordi de der satans muslimer værn, der sviner og svindler og dræber og voldsomt tager. De har først ret på den der liste. Det siger min far. Det har jeg selv hørt. Min store søster, hende er ikke ret god til svømning. Nej, det er hun ikke. Men hende er rigtig god til at være inde i fjernsynet. Hun er tit inde i fjernsynet. Og når jeg bliver stor, så skal jeg være ligesom hende. Så skal jeg også i fjernsynet. Hende er med i Paradise Hotel. Og hende har rigtig mange kærester. Når vi sidder hjemme i sofaen og ser hende med alle de der kærester, så sidder hende derinde, og så siger min mor og mor, at der er ikke nogen fremtid i at sprede ben, og vi spatter bare derinde i fjernsynet. Nej, hende skulle bare tage mig med i luksusfælden, det er helt meget bedre af. Men det er simpelthen også fordi, at min mor og mor, hende er sådan en følelseskold, rundt heks, der ikke forstår at vise kærlighed, og som har sig selv og pleje hjemme. Det siger min mor, det har jeg selv hørt. Men... ja, det siger min mor og far jo. De er alle sammen normalt, så er de sådan rigtig glade. De er glade, rigtig glade, bare ikke når de er sure, altså. Lige nu er de mega sure. Højt til rigtig sure. Men det er simpelthen fordi, der er en, som har bestemt, at dem cigaretter, de skal til at koste en hel masse mere penge. Så bliver de sure. Men det er en, som har bestemt det. En, som har bestemt det, som har nummerproblematik. Problematik. En, som til der er Uffe. Ham hedder Uffe. Til alternativ. Ja, ham til Uffe. Til alternativet. Men så fandt min far ham ind på Facebook. Og så skrev min far til ham, at han kunne tage hans hippie forslag og stikke det skrøt op i hans forbysset hårdrøv, kunne han. Og til han kunne smage papiret i sin skæve tandmund og pikset rundt. Søster hende er for et skoldkopper. Og så kunne vi ikke lege sammen. Det siger hans far. Så blev de kæret. Rigtig kæret. Men så sagde jeg også bare til William, at han kunne tage hans
Hvad er hun? Åh, hvad er det? Hov, hov! Hov, hov!
se lige her. Hvad? Jeg tror, vi har fundet noget i borgen, ja. Skal vi have lige hils på hen? Dan? Ham? Lyse? Jo, det skal vi, fordi sådan er vi her i Æbja. Vi tager rigtig pænt imod dem, der er kommet. Goddag, og velkommen til Æbja Landmark. Hvor hænger du? Jeg hedder Hayalava. Hvor kommer du så fra? Jeg kommer fra Bajarella. Jeg har hørt, at Danmark er godt land at bo. Ja, goddag. Og velkommen til Jeppe og Danmark. Og hvad er du så lavet i dit hjemland? Dag. Jeg har været sådan lidt hjemme fra politik. Ja. Jeg har hørt Danmarks Folketing. Danmark kan få stram kus. Og du ringer bare 009-fise, 006-fise. Åh, for katten da. Tror du, at jeg kan overhovedet med mig for? Tror du, at de lader skylde mig, at det kan tage sig gerne om ånden og lave kus? Hus, det er køligast. Men vi kan i hvert fald sige til ham, Niels Købner, at det skal han i hvert fald sørge for. Ja. Men dag og hej og farvel. Nu går jeg i den køledisk og ser, om jeg kan finde nogen halalkørt. Ja. Hvem kan? Hvor kan? Apropos kattens. Har du egentlig hørt, der bliver skyldt kat her i Æbja? Nej. Jesus, hvad han kan da finde på så? Ja, det ved jeg da ikke. Det er da nok en, der ikke kan lide kat. Men der er ingen, der ved, hvem det er. Nå, det tror jeg nu også er der. Men det er i hvert fald ikke nogen af de der mænd og fra Søndervænge, der far har hørt, de kun skyde let og rive. Ved du hvad, Esther? Der er en ny aktivs, vi skal brokke os over. Ja, det er der. Og hvor er nu lige? Ja, det kan jeg godt sige. Den anden dag, der står en udsendelse i TV, det var om nogle kvinder, der var sure. Ja. De var blevet krænket. Krænket? Åh, hvad da? Jo, ved du hvad? Alting, det er ikke noget med mand. Ja. Ja, altså, du ved, for mand og brand. Og supermand, ja, og redningsmand, og pølsemand, ja, og ved du hvad, politimand, og idémand, ja, der er faktisk også noget i hende, nordmand, ja, ved du hvad, jeg tror, det er forkert. Ja, det kan du have ret i, men for eksempel, så er der jo godt nok også flere foreninger her i Bøl, hvor er for mand, det er en kvinde. Vi har jo fodboldklub, vi har idrætsforening, så er der dem derude i Jelle, og så har vi jo husholdningslag. Ja, der er sikkert mange flere forkvinder herude. Ja, der kan du selv se. Ja. Man kan godt vende sig til at se forkvinder, ja. Men måske så ville det lyde lidt forkert, hvis man nu sagde pølsekvinde og voldtægtskvinde og gutterkvinde, ja, eller prøv lige at tænke, hvis man sagde bussekvinde. Det var godt nok lige tage noget tid at vende sig til. Men til gengæld så kunne jeg godt tænke mig, hvis der var noget, der hed en koge mand og koge, nej, en rengøringsmand skal vi have. Og så skal vi også have en
sige nej til Jan Sand, du ved ham der, dagens mand i bybølle. Han er ellers sådan så god til at fortælle historier og tage om hjælp, ja, og tage noget bælte og sådan noget. Ja. Ja, og det der både med og uden klager der. Ja, ja, ja. Har du været derude for nylig? Nej. Nå, det har han jo helt ikke, nej. Nej, men ved du hvad? Han har så travlt, for han nemlig fået nyt job, du. Jo. Og op har du ikke lagt mærke til alle de stære kasser, der er ude på hans hus? Nej. Det har han jo ikke. Er han blevet en ornitolog? Nej, men ved du hvad? Han har lavet hans egen kvartfælder. Hvad er det så? Ja. Jo, men du Esther, vil du bare skrive om til nogle pirater, så skal vi bytte ind, for selv min den er super travls. Jo, det er nogen min også, men ved du, har vi kunne også godt købe sådan en bitte kage, og så tage ud til ham, ja, det sandt. Det kan være, han har den der trylletus derude. Trylletus? Ja, du ved, den der tus, der fjerner røgge. Åh, oh, det er det. Ah!
hva'? Og oh, nej, jeg kan se fast i min til højde på hesteryggen. Og du vil sgu da altid se til hæsen. Men argonauten er mere økologisk end hæsen. Hvad fanden sker der for dig, Otto? Er du blevet heldig på din gamle dag, eller hvad? Nej, sgu da, hvornår skulle jeg blive heldig, min tosk? Nej, nej. Men der er fandme en med kvindfolk med kæmpe jæder, ikke at være økologisk vegetar. Satan, det lyder ikke særlig rart. Er du begyndt at dyrke din egen grøntsager, i stedet for at handle om Ikea Niels' nye grøntafdeling? Ja, det kan man fatte. Det kan man godt sige, jeg er væk. Jeg begynder at lave det, jeg. Hvad fanden er der nu galt med Hancock? Det er satan en rigtig handmejer. Ja, så skål da. I Hancock. Stærlig med Bette Hancock ind i sengen til. Og jeg skal jo have noget, der er lidt godt. Ja. Men jeg starter med en bryggeri. Har du? Mm. Hvor? Lige den der ulækker kjælde lige i børnehus. Du ved den der er fyldt med hundelort og rottweiler og skidt og skrammer. Men. Jeg har fået Henrik Snær op i Østergades kunst. Kammer til at tænke med det lameste, mand. Den her. Nå, jamen Otto, hvad hedder din øl så? Hedder den Otto af Næsehorn, eller hvad? Den er altså gammel, Bæk. Nej, kan du slet med i tide? Åh, vi er lidt forsinket. Klokken den er 20:40. Ja, det er faktisk så sent. Nej, jeg mener, det er altså sådan ind- og kønsbestemt ting. Man kan ikke kalde øl for en handkop. Jamen, hvad fanden skal vi så kalde den? Hønkok, eller hvad? Ja, det var sgu en dårlig idé, men det er sgu da ikke, der blev krænt over. Ah. Jamen Otto, for helvede, hvad hedder din øl så? Den er sgu da Otto Kok! Skål på det! Ved du hvad, Otto? Jeg har faktisk fået et nyt job. Hvad fanden har du? Hvem tager sådan en stor, fint, skrumpel ansigt? Du vil ikke lave smør på jomfru i sportimenser. Nej, for satan, mand. Der vil ikke gå lang tid før Jan Don D. og mig, vi blev uenige om, hvem der skulle styre byen. Nå, det er nok lidt ret, ja. Det var ikke, ja. Nej, jeg har skam fået arbejde i Røde Kors. Helvede også. Ved du hvad? Det glemte jeg sgu lige. Nej, ved du hvad? Det er fandme ikke til at finde ud af, hvad
sige, uden der er nogen, der føler sig krænket. Hashtag og MeToo og hashtag og sig det så. Hashtag og ret mig i røven, siger jeg bare. Og bag, ja, det der hashtag, er det noget, man kan ryge, eller hvad? Det skal ikke være, det er for noget. Nej. Jeg synes bare, det lyder godt. Men, jeg vil nu også sige bag, det er godt, vi ikke har lysregulering her hjemme. Oh. Så skulle man den ondte lyn med se til, at jeg rører en bag for at møde os i at diskutere, hvor far og køn. Så er det fucking lort, det skulle være. Jeg ved det hvad? Der skulle sgu nok være nogen, der kunne finde ud af at brokke sig. Det er folk i Jeppe, jeg er nemlig rigtig gode til. Det er de. I sagen for at sætte pris på, at det hele bliver lidt pæne og lidt hyggeligt. Nej, nej, så ser man sgu at brokke sig, det er på en tale. Hvor helvede. Skamskudte katte og hundelortige poser. Ja, og så de pæne nye træer, så er de fandme også for høje. Ja, nærmest. Nej, ved du hvad? De skulle tage og se på de store huller nede i vej. De blev lidt mindre huller. Det er nemt rigtigt. Og ved du hvad? Nu kommer det fandme også et friluftsbad. Friluftsbad? Ja, det er jeg sgu ikke set på nogen tegninger. Ej, nej, det kører jeg på det hele. Men det gør det altså. De graver en mundlæg lige imellem Rosenhav og Morsjern. Jeg tror, han var lige blevet planlægt. Det kunne jeg godt være, at han kunne tage en lille pip på Jan og den der unge piv i bikini. Ja, det kunne jeg blive mig helt stål. Og jeg nok med det, men den er selvforsynende. Selvforsynende? Ja. Hvordan? Alle overflade vand fra Abø med tampaks, lort og det snige. Vand fra en fodboldbane med harser og alt det nu lignende, ikke? De for satan. Så er derfor, de har lavet den der nye bro. Ja! Bridge over troppel water. Det er satanemme godt tænkt. Så kan du også fordømme din store, klamme krop og skrubbe din klamme røvskure. Det bliver godt. Det bliver godt. Du er væk. Det er kraftigt med hele. Nemt at sætte noget på TV Midt og Vest, nu om der er uden, der er en lokal fjæs med. Ha! Du tænker sgu da på den bitte springmus til Jens Nygaard, som han førte sig frem med Brokholm. Ja, det er jo helt vildt. Han har jo kraftigt med på af 5 minutter. Fået hans briller væk. Ja, det kan jo ske for den med at springe mus, når han får en vej eller en tog og slinger lidt ned ad Vestergade. Ja, eller også så er det hans blod, hans nøgler, han kan finde. Jo, jo, men det er nok med, at at springe mus, han havde snudet frem. Ej, nej, nej, nej. Ah, vi er lige, hvad du tænker med. Det er dem der Mexikers. Lige præcis, du. De dejlige kvindfolk. Så du, hvordan de sad og gnede derinde og lå og der røv på den Puk Maxi sad? Der var satan en med en af dem, hun var edderbank med, særlig knæv der. Ja, det skulle da være det der med, at hun lige var kommet til at glemme hende nævn til benzintang. Om satan gav mig, sagde man er nøjde. Hvis man tror på en tank på en maxi, det kan få jer til skader hjemme. Det er det slut. Og hørte du, hvordan hun kunne bande på landstækkende TV? Satan hulme da! Ja, satan hulme! Næste uge, Jensen, så kan du satan hulme komme af op og se mellem os, for så døv det er. Og så kan vi lave en bitte
til i midt og vest, de finder sådan en god lokal læsker. Tja, jeg har sgu en idé om det, du. Hold det. Yes. Hvem skulle det da være? Jamen, det skulle da være Knud Østergaard og hans mejeri. Ja, skulle da selvfølgelig. Hold kæft, hans bukser, de blev rykket godt op i røv, hvis det skete. Det er der vist ingen tvivl om. Det er en fandme, der er et pas rigtig kort, hva'? Ja. Så travlt, du. Skal du op og stande op i rødkostbutik? Yes! Vi har simpelthen fået sådan en kæmpe store lamper ind, som vi regner med, vi kan tjene rigtig godt på. Ej, nu er ikke dem der lamper, der blev solgt på SE, vel? Nej, for satan da. Der var jo 6, og vi har kun fået 2. Træk. Og aldrig er det nu rejst, der har rådet på ekstra nummer.